We are Tyskland. Hvorfor siger du så på engelsk? Første verdenskrig var i 4 år. Den startede 1. august 1914 til 11. november 1918. Den fandt sted i Europa og Afrika og lidt i Sydøstasien. Den kostede 9 millioner mennesker livet, og det blev den blodigste krig i verden. Den startede fordi... Den østrig-ungarske ærkehertug Franz Ferdinand og hans kone Sofie var på besøg i Bosniens hovedstad Sarajevo, hvor en serbisk nationalist, Gavrilo Princip, skød mod parret, og begge døde på vej til hospitalet. Det udløste krig mod Østrig-Ungarn og Serbien. Kast bomberne! Kast bomberne! Bum! Bum! Oh shit! Jeg kaster bomberne! Ja. Jeg er bare rundt nu. Den er ikke gang hernede. Nej! Skal vi ikke få filmen herover, og så stikker det der flejsen op? Ja, nu må du snart være død. Yes, vi vandt. Eller, vi win. Var det dem, der skulle vinde? Var det dem, der skulle vinde, Stig? Vi siger bare nu. Nu. Klar? Okay, kom. Du siger bare nu, Stig. Ja, okay. Jeg skal... Nej, det er lort. Det er lort.